smukker lille Trunte. Hun er virkelig en sprinkel og en fin lille kat. Hun er blot 1 år gammel, og hun er virkelig en lille hyggeprinsesse. Hun elsker at sætte på sko og bare at kæle hele tiden. Hun er så smuk og så fin og så kærlig. Hun er en udekat, og det betyder, at Trunte hun så et hjem, hvor hun kan være ude i haven også. Men hun er virkelig bedårende, så kom hurtigt og hent for at smukke lille Trunte. Hej Trunte, er det ikke en god plan?